er på vej. Jeg skal ikke i. Skal vi ud igen? Jeg har ikke engang været bobbebad til nu. Jeg hælder det ud over dig. Ja, jeg vil det. Nu skal jeg ud og stoppe her. Ja, jeg vil godt. Man skal ikke drikke det der. Det er sgu da klorvand i en stjerne. Det ser ikke godt. Dejligt, hva'? Lad os se sådan sammen. Begge gange får det vand. Nej, hvis du laver lige hernede, så får du dejligt varmt. Når vi laver afbrødninger lige hernede, må vi gerne tage den her med. Hvad? Ja, så tager den der med. Ja. Så tror jeg ikke, vi kommer til at fryse så meget. Eller skal vi ikke lave et sted, hvor vi bare får slik væk? Så bare hælde vand på en, så alt slik til det. Lad os passe på den, der laver afbrødninger hernede, så får vi mega meget vand. Jeg vil lave. Så sidder jeg med den her, så der er ude på. Så der er afbrødninger der. Også mig. Hvad er det? Godt. Ja. Det var lidt svært. Jeg skal have den nu. Jeg går ned og får op. Ellers skal jeg bare blive op, og så bliver jeg godt mad. Ja. Ja. Skønt jeg lige lidt. Nej, jeg er nedover. Jeg lader mig tage. Nej, det var dårligt. Kæft, hvor var. Så vil jeg have en bil. Tak. Eller fyld lige det hele op. Så går jeg ud, så laver jeg noget styrketræning. Så kommer jeg herind, så kan jeg få varmt igen, og så kan jeg gå ud igen. Ja, der skal hele tiden være noget klar for dig. Okay, du gør det klar. Ja, jeg gør det klar. Du kalder den på. Ja. Jeg har lige en her. Den har jeg gjort klar. Ja. Og det er den her næste. Eller hvad vil du lave? Mig? Det vil jeg gøre. Jamen, jeg vil gøre det lige hurtigt. Jeg skal ud. Kom nu, Kasper. Men jeg skal. Du skal bare hælde det på. Jeg skal ind i badet først.
Vi er altid rand. Bliv ude. Okay, nu tager jeg armbåndinger. Fylder du med de små? Frederik, det er din tur. Er det min tur? Er vi lige nu? Hvor meget er på hænder? Jeg skal ud og stå på hænder. Lige ud og stå på hænder. Hvor meget er det, man skal lave? Hvor meget er det? Bestemmer du det selv? Bare indtil du ikke vil med. Jeg skal bare lige... Kom nu og fyld den over. Nej. Det er dejligt. Dig, Frederik. Ja. Altså, man skulle have lavet 10 armbøjninger, så skulle det have blevet sådan noget. Så hvis jeg siger, hvor mange du laver, 10 armbøjninger, så ville jeg have lavet 10 armbøjninger. Det er lige meget, hvor mange du laver. 10 er hver. Ja, nej, jeg lavede 20 ryggrønne. Så jeg kan bestemme selv, hvor mange du laver. Jeg lavede 20 ryggrønne. Nej, jeg skal play that. Det kan vist være lige meget. Jeg tror, at jeg skal have den her tømmet alligevel. Nå, så vi må gerne springe ned. Ja. Nej, vi må springe direkte ned i spækket nu. Og det bliver lige 10 minutter. Okay. Frederik, vi må hoppe direkte ned i spækket nu. Dejligt. Kasper, jeg fylder lige den her. Er du klar til den anden? Yes. Nå. Vi skal også snart til at pakke, så vi kan komme afsted. Nu skal vi alle sammen ud. Jeg bliver inde og vasker, så bagefter så bliver I inde, så går jeg ud. Du hørte det godt, ikke også? Kommer de? Der er ikke det her. Frederik, jeg fylder lige. Så er det her. Vi venter jo bare her. Så lige tjekker de på vej.